YouTube. Og velkommen til en video, hvor jeg skal vise jer, hvordan man ser gratis film på engelsk. Der er ikke undertekster, eller jo, hvis man kan finde dem. Gå ind på Google, skriv YouTube plus.me. Så går I ind på den, der hedder Watch Movie Free Tube Plus og Tube. Så går I faktisk bare herind og ser en film, vi se. Hvis nu vi vil se Avatar. Er den kommet? Nej. Hvis nu I vil se Avatar, så går I bare ind på, trykker der, og så trykker jeg der, close, og så start video now. Og så ser I den sgu bare. Og det virker. Der er nogle videoer, som ikke virker. Eller det gør det i hvert fald ikke på min. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Jeg tror, det er Avatar, men det var så min lille hurtige video. Vi ses YouTube. Hej.